Store træers grønne mørke af Naja Marie Aidt. Novellen handler om en mand, der i sin higen efter at finde tilbage til sin natur gentagne gange går en tur i parken. En dag bliver hans opmærksomhed fanget af en ung, lykkelig kvinde, som han får øjenkontakt med. Flere møder i parken fører til gåture og en stigende interesse for hinanden. Efter en kop kaffe øges mandens begær efter kvinden, og selvom de gentagne gange mødes, føler han angsten snige sig ind på ham, og han isolerer sig selv fra omverdenen, som han så mange gange før har gjort det. Det skubber dem væk fra hinanden, og da de endelig mødes igen, har de begge gennemgået store forandringer. Kvindens interesse for manden er stadig stor, og hun fortæller ham, at hun gerne vil have indledt et forhold med ham. Men mandens angst får ham til at tie, og selvom kvinden forlader ham, vækkes manden til live, og han beslutter sig for, at livet måske alligevel er værd at leve. Fortælleren i novellen er på mange måder en traditionel jeg-fortæller. Man får et indblik i, hvad han gør og hvad han tænker, men der er stadigvæk mange ting, man ikke bliver indviet i, som for eksempel hvilke tanker, der ligger bag hans handlinger, eller hvorfor han finder en trøst i naturen, når han mærker angsten. Fortælleren er veluddannet. En veluddannet tidligere gymnasielærer, der en dag valgte at blive i sengen, ikke tage telefonen og bryde op med tilværelsens vanedannende handlinger. Efter afskedigelsen på gymnasiet fik han understøttelse, senere sygedagpenge og senere igen bistandshjælp, så det har derfor været over en længere periode, at han har været hjemmegående. Jeg husker snart ikke mere, hvordan det begyndte. Langsomt. En lille ængstelse, der voksede. Søvnløshed, rystelser, pludselig panik på en flyrejse, angsten for biografens mørke indelukke, hovedpine, åndenød, en evig lytten efter puls og hjerteslag, tørhed i munden, sovende fødder. Frygten fik tag i mig. Af frygten kom med årene ønsket om at dø, længslen efter udfrielse fra pinslerne, men også skrækken for samme død. Årsagen hertil er en angst for andre mennesker. Han har over en længere periode oplevet angstanfald i samværet med andre mennesker, på tidspunkter, hvor det ikke er let at forlade selskabet, som for eksempel på flyrejsen eller i biografen. Han lytter efter pulsen, efter hjerteslaget for andre mennesker og bliver skrækslagen herved. Det var der til sidst for ham så langt ud, at han ønsker at dø. Han ønsker at slippe for alle andre mennesker, men samtidig er det en ubehagelig følelse for ham. Han har brug for samværet med andre mennesker, men grundet sin angst har han alvorlige problemer med at indgå i sociale relationer med andre mennesker. Efter afskedigelsen på gymnasiet går dagene uden samvær med andre mennesker, og savnet på nærvær får ham til at knytte sig til det eneste andet levende han har, nemlig naturen. Af den grund bliver parken et fast tilholdssted for fortælleren, da han her får mulighed for at komme tæt på naturen og sit eget naturlige indre. Mødet med kvinden vender op og ned på hans tilværelse, da han begynder at have interesse for et andet menneske og kan overvinde sin angst for en periode. Men efter nogle møder bliver det dog for meget for ham, da han kommer for tæt på. Angsten får tag over hans liv på ny, da han drømmer, at alle træer i hele verden mister alle bladene. Han føler, at kvinden styrer hans liv, som orkanen styrede bladene i drømmen, og han kan ikke skabe tillid til, at hun vil skabe ham en lykkelig evighed. Evigheden ønsker han skal være som en orgasme, så han begynder at onanere i højere grad og holde sig indendøre. Gennem hele novellen bryder manden gentagne gange med høflighedsprincippet. Da kvinden i starten siger hej til ham og senere spørger, hvorfor han sidder oppe i træet, svarer han ikke, men giver et lille nik med sit hoved og stiger ellers bare på hende. Det er ikke eneste gang han undlader at svare, men benytter sig af kropssproget i stedet for. Og det er med til at understrege angsten for andre mennesker og dialogen med andre mennesker. Han er bevidst om, at dialogen vil være starten på en relation til hende, og efter sit tilbagefald, hvor han har isoleret sig i flere måneder, tydeliggøres det derfor, at han bryder med høflighedsprincippet. Kvinden spørger nemlig gentagne gange ind til, hvor han har været, og han svarer bare, at han har været væk. Fortælleren tilbringer meget tid i parken, hvor han kommer tæt på naturen, og der er ingen tvivl om, at naturen spiller en vigtig rolle i hans liv. Særligt træerne, der dog består i denne verden, står på samme sted, bevæget og under indflydelse af alt omkring dem, men de flytter sig ikke. De flytter sig ikke, før nogen hugger dem om, og ikke engang det tager nødvendigvis livet af dem. Man slipper ikke let af med et træ. Naturen og træerne er urokkelige, og han ser det som et fast holdepunkt i sit liv. Træerne skaber tryghed og tillid, da han ved, at de vil forblive det samme sted og være der, når han kommer igen. Samtidig
bliver han af træerne inspireret til at lade livet glide ud, men gro op igen og ikke slippe af med livet. Naturen hjælper ham med at kæmpe videre i livet og holde modet oppe. Som han selv siger, fremkalder det at gå under store træer en lykkefølelse i ham, som han har så forfærdeligt meget brug for. En anden faktor, der inspirerer fortælleren til at kæmpe videre i livet, er kvinden, han gentagne gange møder i parken. Da jeg rejste mig op, så jeg dig for allerførste gang. Du så lykkelig ud. Så åbnede du øjnene, knep dem sammen og så på mig. Jeg må have stirret himmelfalden på dig. For du smilede forlegent og gjorde den her lille bevægelse med hånden, som jeg senere skulle drømme så længselsfuldt om. Næsten en vinken, men alligevel ikke. En bydende bevægelse, graciøs, undskyldende, kajtet som en rødmen. Fortælleren fascineres her over kvinden på grund af hendes interesse for ham, men også grundet hendes lysende personlighed og tydelige lykkefølelse. Den tydelige lykke er i kontrast til hans eget følelsesliv, og det giver ham forhåbninger om, at han en dag vil opleve noget, der er tilnærmelsesvis lige så godt. Han ønsker at tilbringe tid sammen med hende, så hendes humør kan smitte af på ham. I løbet af historien knyttes han lidt til kvinden og begynder at længes efter hendes nærvær og graciøse kropssprog og personlighed. Glæden over hendes nærvær overdøver hans angst for andre mennesker, men til sidst bliver det skræmmende for ham. Han vælger derfor endnu en gang at bryde op med hverdagen og begynde et liv hjemme i lejligheden på ny, hvor han isolerer sig fra omverdenen. Men med mødet med hende, efter en lang pause, går det op for ham, at det han ønsker ikke er at leve livet alene. Dit afskyelige kys havde udsat døden, og din hånd havde vinket mig tilbage til livet. Sådan var det. Jeg var ikke i tvivl. Her ser man, at hun hjælper ham med at se de positive ting i livet, så han får lyst til at leve igen, selvom hun ikke bliver en del af hans liv. Han tvivler ikke længere på, hvad han inderst inde ønsker. Han ønsker at leve et liv uden ensomhed. I mødet med kvinden tydeliggøres det, hvor stor mangel på handlekraft fortælleren har. Du lød som et barn, der læser op af en bog. Det var ubehageligt, pinefuldt at stå så tæt på. Jeg kunne ikke bevæge munden og sige noget. Kom, jeg giver en kop kaffe. Du må fryse helt forfærdeligt. Selvom han inderst inde ønsker at være sammen med hende, formår han ikke at udtrykke det. Han kan ikke tage sig sammen til at indlede samtalen med hende, så hver eneste gang bliver det hende, der tager initiativet. Hun er den offensive, der siger, hvad hun mener, mens han forholder sig tavs. Den depressive fortæller frygter, at angsten skal tage et for hårdt greb i ham, og når dette sker, forsøger han at lede tankerne over på noget mere positivt. Hver gang angsten synes lidt for overvældende, bliver hans tankerække brudt af et nyt fokus på virkeligheden omkring ham. Og noget skred i mig, noget hissigt løb gennem mig, lava, stormvejr, det sortnede. Jeg bød dig på kaffe. Jeg var varm og kold, jeg kunne ikke blive træt af at trække forhuden tilbage og klemme til. Min hånd rasede frem og tilbage. Jeg sank sammen i den klistrede sø på gulvet. Senere kom aftenen, tidlig og blå. Gentagne gange bliver også ordene varm og kold nævnt, og på den måde bliver mandens to sider fremstillet gennem sproget. Han har den varme side, som han møder i naturen, og i kvinden, og den kolde side, der er dominerende resten af tiden. Temaerne i novellen er relationen til andre mennesker, tryghed, tillid, angst og isolation. Manden har svært ved at indgå i sociale relationer til andre mennesker, og vælger derfor den sikre vej og isolerer sig selv fra resten af samfundet. Han har mistet tilliden til, at andre mennesker og han selv vil gøre livet godt for ham. Han vælger derfor trygheden og afskærmelsen fra resten af menneskeverdenen og bevæger sig ud i naturen, ud i det trygge og velkendte. Forholdet mellem manden og kvinden er en tydelig afspejling af det moderne menneske. Mødet mellem to mennesker, og især mødet mellem mand og kvinde, er blevet vanskeligere i en tid, hvor vi er blevet alt for bange. Angsten forhindrer os i at indgå i et forhold til et andet menneske, og det er nøjagtigt det, der går galt for manden.